action. Så det blev simpelthen sådan del 2. Jeg har fået min jakke på. Det var sgu iskold nat. Så simpelthen ud og drikke en kop kaffe. Og jeg har sat varme på. På 5. Så lejligheden er iskold. Der har været åben altandør i 6 timer nu. Så jeg har simpelthen lukket til nu og varme lejligheden op en time eller to. Så man kan åbne igen. Når væggene først er opvarmet og gulvet, så tager det alligevel noget tid, før den bliver helt kold. Så jeg går simpelthen i seng igen og ser tv. Så jeg skal være på Twitter eller noget som helst. Det er også, om jeg så stopper med at ryge, så alt det der væk, jeg nyser, og det går ikke væk. Det er klart, hvis jeg har allergi, så går det ikke væk, fordi jeg stopper med at ryge. Så det gider sgu ikke at tænke på nu. Skal jeg gå ryge nu? Trænger til en klud her også. Kæmpe dyner. Så jeg vil simpelthen ryge. Drik kaffe. Det er Zoom. Zoom sidder fast på 1x. Det er derfor, jeg sidder altså ikke med kamera helt op i hovedet. Men der zoomet jeg sidder fast. Så simpelthen tænde den her smøg, og så er det slut. Så, efter en møgnat, vil vi til evigt minde. Og jeg er sgu ikke frisk i dag, så skal vi ikke bare lukke og kort.